Thomas er rigtig god at arbejde sammen med, når man selv har nogle problemer. Han nikker ikke bare. Han vil også forstå. Hvis han ikke er enig, så får du det at vide. Der, hvor jeg synes, vi får meget ud af det sammen, det er, hvis han lige pludselig kommer med et indspark, en anden vinkel på noget, som jeg slet ikke har set. Ja, det er præcis sådan, jeg har det med Michael. Ja, jeg synes også, vi supplerer hinanden rigtig godt. Det tror jeg er det, der er vores styrke som team eller som hold. På så mange måder tænker vi ens, men det er forskellige opgaver, som vi er gode til at løse.